Dette er en Flexi, en strømpepåtager til kompressionsstrømper. Flexi har monteret sådan 2 vinger her i siderne, som gør, at man kan vinkle stativet ned, og sådan man kan få foden lidt lettere ind i strømpen end normalt. Man behøver altså ikke at vinkle foden så meget. Så det man gør, det er, at man sætter strømpen på. Hælen skal ind imod dig selv. Og det er en god idé her at bruge handsker til at, ellers kan det være lidt hårdt at få strømpen sat på her. Så vi kører ned. Sådan. Og så finder man ud af, hvor meget hælen sådan cirka skal med rundt om. Man kan se her hælen, der kommer med lige rundt om her, inden man sætter foden i. Ja, så sætter vi foden op og trykker ind. Og med små korte ryg, sådan, små korte ryg, kommer strømpen på. Så tager man den af, Flexien af, og trækker det sidste stykke op af benet. Sådan. Så er strømpen kommet på.